Det er så min første video. Vi går og venter på, at de skal komme og installere min nye robotplæneklipper fra Husqvarna. Det er en fantastisk dag. Solen skinner, og det bliver spændende at se. Men jeg vender tilbage med lidt ekstra information. Så er klokken blevet 9:15 lørdag morgen her. Og nu er der kommet en venlig mand, der skal installere kablerne rundt til min nye automower fra Husqvarna model 310. Se hvor lang tid det tager at installere. Han har været i gang i mindre end 20 minutter, og det ser ud som om kablet er lagt hele vejen rundt. Det er godt at have det rigtige værktøj. Her er den så i sin fine indpakning. Den skal stå her i hjørnet. Så det bliver spændende at se.